Naser Khader, vi er jo til det konservative landsråd i 2017. Hvordan oplever du stemningen i år? Det er en rigtig, rigtig god stemning. Det er nærmest en fest, konservativ fest. Over 1000 mennesker samlet. Folk er glade. Vi omfavner hinanden og krammer. Og nogen synger I love you baby. Og hvordan, altså du har været med på en del landsråd efterhånden, altså hvordan oplever du det her frem for de andre, du har haft de foregående år? Altså de sidste par år, der var stemningen ikke så god. Der var vi i oppositionen og nærmest overset. Men siden vi kom i regering, der er der kommet opmærksomhed på os, interesse omkring vores positioner og synspunkter. Og det kan man også se, at, og vi har også fået nye medlemmer. Jeg er faktisk også glad for, at vi, og det kan vi se her på landsrådet, har fået medlemmer med anden etnisk baggrund, som er konservativ. Så det er dejligt at møde så mange forskellige mennesker til landsrådet, hvor vi har det til fælles, og det er det konservative Folkeparti. Det er ret interessant, det du fortæller med medlemmer, der også har en anden etnisk baggrund. Altså, hvilken betydning har det for et parti, tror du, at alle er repræsenteret på den måde? Jeg synes, det er enormt vigtigt, at folk med en etnisk baggrund deler sig efter de politiske anskuelser, og ikke efter hudfarve eller religion. Selvom man kan have en anden etnisk baggrund, så behøver man ikke at være socialist eller en, der automatisk stemmer på Enhedslistet. Vi har også nogen, der er født her, opvokset her, som har deres egen forretning, og som har konservative grundholdninger. Og jeg er meget begejstret for at have mødt en 4-5 stykker her i weekenden med en anden etnisk baggrund. Det er skønt at se, den ene af dem er faktisk soldat med kurdisk baggrund, han er meldt sig ind, fordi vi vil forsvare det godt. Ikke? Og så de, der har meldt sig ind, det handler ikke alting om integration. De har også nogle holdninger i forhold til andre områder. Og hvordan oplever du sådan ellers, når folk de går rundt og taler med dig her på landsrådet? Hvilken oplevelse har du? Altså, er der tro på tingene derude? Jamen, jeg oplever, at folk er virkelig i god stemning. Jeg har kun hørt og oplevet positive ting. Folk omfavner hinanden og krammer og roser os for vores indsats i gruppen. Jeg har endnu ikke mødt ingen kritiker. I hvert fald ikke den her weekend. Og hvordan er det for dig, som, ja, både som menneske, men selvfølgelig også som politiker, det hænger jo sammen, at have en weekend, der er på den måde? Jamen, det er dejligt med en weekend, hvor man kun bliver rost. Altså, jeg er jo vant til, at jeg bliver bekymret, hvis der ikke er nogen, der kritiserer mig hver anden dag. Ikke? Så vi må glæde mig til at komme hjem, så vi kan få en hverdag igen. Sådan altså. Og hvordan, kan du ikke fortælle lidt om efteråret for dit vedkommende? Altså, den politiske sæson, den er jo allerede begyndt og har været i gang længe. Men hvad har du særlig fokus på de kommende måneder? Jamen, jeg har jo mange ordførerskaber. Jeg er udenrigsordfører, sikkerhedsordfører, udvikling, menneskerettigheder, retsordfører, kultur, medier, integration, asyl, kirke. Så der kommer til at ske en hel del på mine områder. Noget af det, jeg virkelig glæder mig til, det er de kommende medieforhandlinger. Og hvad vil vi med public service? Hvad vil vi med Danmarks Radio? Det kommer til at blive rigtig, rigtig spændende. Det, jeg også glæder mig til, det er en reform af, hvordan man får statsborgerskab i Danmark. Jeg synes, vi har været for rundhåndede i forhold til at give statsborgerskab til folk, der ikke vil Danmark. De, der vil Danmark, de, der bidrager, de, der holder af det her land, de, der er loyale, de skal selvfølgelig have det, hvis de opfylder kriterierne. Men der er for mange, der får det, der ikke vil i Danmark. Så jeg glæder mig til en ny statsborgerskabsreform. Der kommer til at ske en hel del på alle områder, så vi skal nok have... Vi får travlt. Naser Khader, tak fordi du kiggede forbi her i studiet. Selv tak. Tak. Hej.